Hej og velkommen til Evolution Shops YouTube-kanal. I dag der skal vi lave en pack-åbning af First Partner Illustration Collection. Og til at starte med, så er der jo i midten et kort med alle base-set Pokémonerne. Vi går jo især efter Charmander, Bulbasaur og Squirtle. Ja, det er den her First Partner Illustration booster, hvor man kan trække de her 3 forskellige starter-sæt. Og så har vi en Phantasmal Flames. Og der vil vi gerne have en Special Illustration med Charizard. Så vi kan trække det. Det kunne være lidt nice. Og så har vi en Mega Evolution Pack. Jeg tænker, vi pack battler. Så det er min, og det er din. Og så ser vi, hvem der vinder. Skal vi prøve at rip dem? Lad os prøve det. Du kan godt starte. Skal jeg starte den her gang? Du gør det. Skal vi rip noget plastik? Skal vi have noget shining cardboard? Jeg tænker, du skal bare have det rippet op. Wow, det vidste jeg faktisk ikke, man fik med. Der er klistermærker med. Så det tænker jeg da, at det er der nogle kiddos, der kommer til at synes er fedt til Pokemania. Så dem kan vi da give ud der. Det kan vi da. Det kunne helt sikkert være noget for nogle kids. Hvad tænker du? Hvad skal vi starte med at tage det, så vi tager det sjoveste til sidst? Ja, så skulle vi næsten starte med at tage Mega Evolution, og så må vi håbe for en Lucario. Eller en Gardevoir. Fedt. Så jeg starter med en Mega Evolution, og så åbner du en Mega Evolution, og så ser vi, hvem der vinder. Tager vi det samlet, hvem der får det fedeste kort, eller tager vi det per sæt, og så ser vi, hvem der vinder? Lad os prøve at tage det per sæt. Lad os gøre det. Så en Corellia. Det kan være, det betyder, at Gardevoiren ligger om bag i. Det er jo underudviklingen. En Drizzle. Scorbunny. Jeg synes, Mega Evolution er måske det bedste base set Pokémon nogensinde har udgivet. Det er altså et fedt kort. Marshadow Illustration Rare. Det kort her, det var jo et, der stak lidt af til at starte med, på grund af det her lille cameo af Pikachu nede i bunden. Det er et fedt kort. Det er helt klart et fedt kort. Ja, det er altså. Det er ikke så dyrt mere. Det koster sådan noget 10 euro eller sådan noget. Men jeg kan godt lide det, og jeg synes, det er blevet billigt. Det var mega dyrt til at starte med. Hvad har du trukket? Vi starter lige her. Electrike, en Sobble, Toxicroak, Stuffle, en Pyroar, Execute, Risky Runes, Bonerary, og en Yungoos, og en Raikou. Ja. Jeg tænker, det var en 1-0'er. Det må man sige. Der er vist ikke rigtig noget for mig at gøre der. Det var vist en Illustration Rare mod Bulk. Og det her, det tænker jeg jo, det er jo her det dyreste kort kan være. Og det er jo et sæt her, jeg kan godt lide det, for jeg synes, der er nogle fede kort i. Jeg synes, Charizarden er mega fed. Men mit yndlingskort i det sæt her, det er faktisk Miaften. Ja, den er nu ret meget op at køre over. Ja, ja, den er fed. Det er nogle gode pakker, det her, mand. Det er Dugong. Altså, det er også et fedt kort. Også alt for billigt et kort. Altså. Fedt. Fede pakker. Lækkert. Og hvad får du? Vi starter lige ved en god gammel Lotad. En Piplup. En Pormo. En Charcadet. Det er faktisk også et fedt kort. Det er jo det her Kumia artwork. Alt med Kumia. Kæmpe fan. Punk Helmet. En Cresselia. En Linos. En Sableye. En Linone. En Empoleon EX. Ja. Det var vist en 2-0'er. Ja, så må man sige. Du har bare givet mig den dårlige pakke. Jeg tænker ikke, der var noget tvang. Men jeg tænker næsten, får jeg den forkerte gen her, så er det lige før, at du stadig kan nå at få oprejsning. Vil du ikke smide EX'eren i et sleeve? Så vi stiller den op til de andre.
Det er trods alt stadigvæk et lille hit. Så hvad er jeres yndlingsstarter for de her First Partner Collections? Mit yndlingsstarter set, det er Kanto. Men min yndlings Pokémon i sættene, det er Piplup. Og det var det, jeg fik. Det var Piplup, det var en Turtwig, en Chimchar og en Piplup. Sådan. Altså, det er jo ikke det rigtige sæt. Det var ikke Kanto-starterne, men stadigvæk nogle hjernedødt fede kort. Hvad har du trukket? Nå, det er det samme. Så det var en 2-0'er. Og der er en 2-0 til din datter. Det er der. Hun får 2 Piplups. Hun er helt vild med Piplup. Hun elsker Piplup. Det var faktisk den første bamse, hun fik, det var med Piplup. Ja. Det er meget sødt. Det er også et lidt random navn, Piplup. Ja. Så det her er et produkt, der er vold sjovt at åbne. Fordi du er sikker på at trække 3 Illustration Rares. Altså nu ved jeg godt, det ikke er Illustration Rares, det er promokort. Men det er bare fede kort. Altså, det er det. Wow, det driller lidt. Det var ligegyldigt. First Partner Illustrations. Er det et fedt produkt at åbne? Ja, Synes jeg også. det synes jeg. Jeg synes, det er et mega fedt produkt. Der er mange sjove pakker at åbne. Det er svært at argumentere for, at det her det ikke skulle være underholdende. Det er et mega godt produkt. Nu har vi egentlig også ret mange af. Ja, dem har vi rigtig mange af. Jeg tror, vi har 30 eller sådan noget stående inde på hylden. Ja. Så er det noget, som I kunne tænke jer at åbne til, når vi skal lave rip and ship, så har I mulighed for at købe dem. Og vi kommer til at sælge dem til en god pris. Det gør vi. Så det vil gerne, ja. Smid en DM, hvad I godt kunne tænke jer at se, vi åbner næste gang. Og så ses vi i den næste video. Det gør vi. Tak Tak for fordi I denne så med.